God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og det her det er en meget, meget hurtig lille video. Og det er simpelthen fordi, jeg tænker på noget, og det er, at jeg ændrer fredagsvloggen til søndagsvloggen i stedet for. Fordi, at i hverdagen, der arbejder jeg, så der sker ikke specielt meget interessant, jeg har uploadet om fredagen. Og det kunne man jo nok også godt se på sidste fredagsvlog, eftersom den blev uploadet om søndagen. Fordi der, hvor jeg laver flest ting, det er weekenderne, fordi det er sådan set det eneste tidspunkt, jeg har tid til det. Fordi hverdagen, der arbejder jeg og laver alle de andre kedelige ting. Vasker tøj og det tror jeg ikke, jeg har lyst til at se en vlog om. Så det bliver ændret til, at i stedet for det hedder fredagsvloggen, så hedder det søndagsvloggen, og så kommer den sjov nok op søndag. Så ja, det var sådan set bare det, jeg ville sige. Der var ikke så meget andet. Hvis I er Netflix, så skal I se den her serie, jeg sidder og ser lige nu. Den her. Jeg ved ikke, om jeg kunne se det. Men House of Lies. Super god serie. Rigtig fed serie. Men de har kun 2 sæsoner. Det er ærgerligt. Og jeg er snart slutningen af en sæson, så nu er der snart 4 afsnit tilbage. Så det er noget lort. Men ja. Der var højt op for min sofa. Og der er meget mørkt herude. Men jeg er lige glad. Jeg skal ud og have en sodavand. Men ja. Det var sådan set bare det, jeg ville sige. At jeg ændrer den til søndag, og jeg tror også, at det giver jo ligesom jer en lidt større chance for os at se den, når det er. Fordi at fredag, hvis den kommer ud fredag, det er jo også der, jeres weekend starter, så der er det ikke sikkert, at I lige sidder og ser YouTube, eller hvad I nu laver. Det kan godt være, at I skal noget andet om fredagen. Så jeg tror også, folk har lidt mere tid, når det er søndag, fordi det er sådan mere bare den der sidste dag, man slapper af, inden hverdagen starter igen. Så ja, det var det. Fredagsvloggen bliver ændret til søndagsvloggen, fordi så kan jeg noget smide i, hvad jeg laver i weekenderne og sådan noget. For nu skal jeg også noget den her weekend, og det kunne også være meget sjovt at filme lidt fra, og så ja, det bliver søndag. Og det var det. Så ja, det var sådan, ja, okay. Subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, for chancen for at se, hver gang der kommer en ny video. Som for eksempel søndagsvloggen. Åh, så I hvad jeg gjorde der? Ah, smart. Peace.